drink, right? I eat it. Okay, up to you. I can tell you. Men Michael, hvad har du egentlig gang i derovre? Hold kæft! Det bliver ved med at løbe, den her, mand. Jamen, så lad den løbe. Ej, hvor er det. นี่ฝั่งนี้บอยอยู่ฝั่งนี้ 30 kilo igen, mand. Ej, hvor er det. Solen er på, mand. Ja, det er fedt. Jeg skal lige have billedet af sagen. Bare ja. Ja. Bong, bong, bong. Okay, så videre.